Hej. Jeg vil gerne vise, hvordan jeg laver mit hår. Det er sådan, at der er sådan en lille akstig sløjfe her om bagpå, og det er sådan flætninger. Det er lidt svært at se, fordi hun har så mørkt hår, men I får se, hvordan det kommer til at se ud. Ja. Det eneste, du skal bruge, er et par hårnål og en Hårlak. Ja. Og så en børste. Alt efter. Og så dine hænder. Okay. Alt efter, hvor filtret Dit hår er. hår er. Ja. Det er også en god idé at børste inden, men start med at børste mit hår. Men hendes hår, det er rimelig. Og så skal hun til Så at tager jeg og lader noget af det her pandehår. Hvis man har pandehår lige så meget, så kan man lade det hænge af dem. Ellers ikke så meget. Så tager jeg en lille bitte tot her. Lille, men i hvert fald en tot. Så lige sætte nogle hårnål bag. Så fletter jeg. Jeg vil gerne gøre den lang. Flet den lang. Så fletter jeg simpelthen en flet. I skal bruge omkring 4 hårnåle. Eller det kommer egentlig an på. Kommer alt efter, hvor stor flætningen den er. Og hvor tykt dit hår er. Ja. Fordi mit hår, der kan jeg ikke bruge hårnål i starten, fordi det var sgu let. Efter at man glemte det så. Ja. Du fletter, som du kan se. Bare slap helt af. Nogle gange så kan det godt være lidt svært at gøre det på sig selv, men så kan man bare lige, det er ikke så svært. Det kan godt være svært, men det er ikke altid det er det. Tager jeg en hårnål og sætter på flætningen, så det holder lidt bedre et elastik. Og så skal jeg så vende mig. Og så går jeg herover på den her side og fjerner lidt af hendes pandehår. Kan I ikke se det, så det sidder lige her. Så tager jeg en tot ligesom den anden. Og så fletter jeg simpelthen bare igen, og det ved jeg jo, hvordan man gør. Det er i hvert fald. Men så tager man 3 totter og over hinanden. Så. De fleste ved, hvordan man gør det. Der er også nogen, der ikke er sådan helt gode til det, men de fleste er i hvert fald. Og I skal sørge for, at den kan nås med anden. Og det er meget godt at bruge hårnåle som ens hårfarve. Men nu havde vi ikke lige nogen som hendes hårfarve, fordi de var alle sammen bøjet. Men de tog bare nogle sorte. Men ellers så bruger man en, der matcher til jeres hårfarve, for så lægger man ikke lige så godt mærke til den. Det er nemlig smart. Fordi det må heller ikke se så dumt ud. Altså. Den ene flætning må godt være større end den anden. Det er nemlig pænt. Nogle gange kan det godt synes folk ser dumt ud, sådan noget, men det kan altså også godt være pænt. Så hvis du gider vende om, så binder jeg en knude her. Tager det ene hår. Og ikke et dobbelt knude, det kan ødelægge håret. Ja, bare en almindelig knude. Hvis man har langt nok hår, så må det være sløjfe. Og hvis ikke, så kan man ikke. Hallo, seriøst. Og hvis man ikke kender sig, kan man ikke lave en sløjfe. Sætter en hårnål op igennem, så det holder. Og jeg sætter som regel 2. Ja, og det ser så sådan ud. Og sådan cirka sådan ud foran, kommer an på hvordan dit hår sidder. Så tager jeg min hårlak og sprøjter ikke så. Det er mere for, at det holder fasongen. Men det var så lidt for os i dag, hvordan vi sætter vores hår. Vi ses næste gang!